Okay, jeg filmer bare lige en story, og så er jeg klar. Okay, cool. Hey guys! Jeg har et tv-hold med. Hey hold! Hey. Jeg har hyret dem, det har været mega dyrt, men det er fordi, der kommer noget ret spændende, som jeg ikke må sige noget om endnu. Alright. Prøv at forklare, hvorfor det er, vi filmer. Filmer I nu? Nu filmer vi. Okay. Hey guys! Jeg har et lille bitte hul i min kalender. Altså, jeg lavede jo Vild med Dans sidste år. Der sker ikke sådan mega meget lige nu. Så jeg har fået en fucking god idé. Og det er, at jeg er på vej ned til Mastiff, som er det produktionsselskab, der laver Vild med Dans. Jeg har besluttet mig for, at jeg gerne vil være med igen. Ja. Kan I ikke filme op på hunden? Og så måske bare filme ned på mig igen nu? Ja, det gør vi nu. Vi er her, og vi er på vej ind for at snakke med Martin Johannes Larsen, som er vært på Vild med Dans. Og jeg skal ind og melde mig til. Ved de godt, du kommer, eller? Nej, de ved ikke, jeg kommer, så jeg skal ind og surprisen. Altså, de falder jo nok ikke ned af stolen over, at jeg spørger, om jeg må være med. Jeg var ret fed sidste år. Så du det der guldoutfit, jeg havde? Kan du godt huske, du har vist mig det før? Nå, ja. Det er fordi, jeg gerne selv vil se det igen. Og hvis du kigger nu her, så kommer jeg til at slå Jenna lidt i hovedet. Der var også en BT-artikel om det. Alright. Skal vi gå ind, eller? Ja, yes, fedt. Men mega fedt. Ding dong! Vi er her. Det er her, hvor vi laver alle programmerne. Studiet fra Vild med Dans er dernede. Herover der kan man holde et lille møde, hvis man har lyst til det, og få noget kaffe. Man kan også bare tage noget vand i vandhanen. Hey guys, hey receptionister. Har I set Martin? Nej, never mind. Her har vi, hvor det sker. Det er bare, at vi har noget fokustid, så skal man være stille. Men har du set Martin? Johannes Larsen. Nej. Så er vi ude på backstage-gangen. Velkommen til Vild med Dans. Der er ikke bygget endnu. Det bliver bygget om nogle uger. Jeg tror faktisk... Martin Johannes Larsen. Hej, Hej. Hej, hvor er det fedt. I lige måde. Sådan er. Hyggeligt med dig. Det er min nye medvært, simpelthen. Ja. Du er den nye vært. Ja. Hvad kan du? Eller sådan, hvad har du lavet noget? Har du... Jeg er professionel danser. Jeg har danset i mange år selv. Og... Det er også. Det er 50 Cent. Nå. Altså, det er Rihanna. Det er Super Bowl, Frederik, og det er altså også Beyoncé. Nå, okay. Ja. Så du har lavet en lille smule. Jeg ledte faktisk efter dig, fordi jeg har taget en gave med. Nå, nej, hvor sygt. Ja. Hvad er Jeg vil gerne være med i Vild med Dans 2024. Altså Ja. som danser, eller hvad? Ja. Ja. Er det noget, I har sådan gjort før, eller? Overhovedet. Vi har aldrig prøvet det før. Det er nemlig ikke sket før, at man har været med 2 gange. Så derfor så tænker jeg også, at det var nu muligheden var der. Men det er jo ikke os, der bestemmer det. Men du var glad for, at jeg var med sidste år? Jamen, jeg var da super glad, og altså, jeg er glad for at se dig igen. Og sådan noget, og Tak. Vi skal til møde. Nå, okay. Og Hvem skal I til møde med? det er chefen. På Mastiff? Hej. Hej. Så godt. Hej. Hej, Solvej. Altså, vi skulle lige til at møde. Ja, det ved jeg. Martin gav mig lov til at komme med. Jamen, hvad går det ud på? Altså... Jamen, det er fordi, vi snakkede om, at... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige det. Jeg vil gerne være med i den nye sæson af Vild med Dans. Ja, det kan jeg da godt forstå. Ja. Frederik, det er jo også sådan, at man kan kun være med i Vild med Dans én gang som nydanser. Altså... Men er det fordi castet er lukket? Altså sådan lukket? Ja, altså vi har lige afsluttet det sidste cast, Okay. og alle har skrevet under. Okay, jamen, så vil jeg kalde det en lukket Ja, det vil jeg faktisk cast. også kalde det, ja. Men jeg ved ikke, altså... Det kunne jo også være, at nogle af de nye deltagere ligesom bliver syge, eller falder og brækker et knæ, eller, altså, og så vil der jo komme en ny plads. Men altså, så er det jo klart, at så må vi jo hurtigst muligt ud og se, om vi kan finde en anden, der kan overtage. Det må vi. Ikke? Ja. Helt klart. Det er en super plan. Men skulle vi ikke lige hente lidt kaffe? Jeg har faktisk også købt nogle croissanter. Nej, hvad dejligt. Kopperne. Og kopperne står derovre. Kom. Hvad så? Alt okay? Ja, alt er så godt. Hvad så, er det castlisten eller? Ja, det er castlisten, det er fortroligt. Altså, jeg er bare sådan... Hvem er de her mennesker? Jamen, Victor Åsmund, han er roer, ikke? Så det Sara Lykke, vært på beliggenhed, og mig. Nå, ja. Jeg ved godt, hvem de er. Ja. Kan de danse? Kunne du se dem danse? Det ved jeg ikke. En passo doble. Altså, det kunne jo godt være, at der var nogen, ikke
at der ikke kunne være med alligevel? Altså, det kunne godt være, at nogen ikke kunne. Ja,